Skal jeg høre, hvor meget I kan larme? Ja, så fast jeg er herovre på den blå tribune. Hvordan lyder det, når I hæpper på Blue Nights? Jeg er over på den røde tribune, når I hæpper på Red Nights. Skal vi prøve at se, hvem det går på højt? Ja, Blue Nights! Red Nights! Hey! Blue Nights! Red Nights! Hey! Så op, jamen lad os få dem ind i arenaen. Drenge, piger, damer og herrer. Kongelige herskaber. Tag rigtig godt imod Blue Nights! Og deres modstander, Red Nights! Velkommen, ridder af dette kongerige. I dag finder vi ud af, hvem af jer, der er den modigste, mest talentfulde og ærbødige, og vinder af Lego-trofæet. Lad turneringen begynde. Nå, ja, selvfølgelig. I den første disciplin skal ridderne i fuld galop prøve at ramme det lille bitte skørt, I ser dernede med deres lanser, og samtidig undgå at blive ramt af den tunge jernkugle, der hænger i den anden ende. Og det kan altså godt gøre rigtig ondt at blive ramt af, skal jeg lige love jer for. Jeg fik engang en kugle, der blev så stor, den fyldte hele min hånd, ja. Ja. Værsgo. Det var ekstra spjæret. Ja. Lav noget langt, værsgo. Jeg bruger for alt det, når der er i orden. Det tror jeg. Og Blue Nights starter. Og rammer simpelthen, så der er 1 point til Blue Nights. 1 point for Blue Nights. Og det gør Red Nights simpelthen også, så der er også 1 point til Red Nights. 1 point for Red Nights. Nå, i den næste disciplin skal ridderne fange ringen, I ser dernede med deres skud, hvor ingen oven i købet svinger fra side til side. I think we can just start Red Nights. So then again, it's point to Red Nights. 1 point to Red Nights. Og det gør Blue Nights simpelthen også. Så ja, der er også 1 point til Blue Nights. 1 point for Blue Nights. Så er det altså helt lige. Men nu, mine damer og herrer, er der mulighed for 2 point, når ridderne skræmmer sækkene ud på banen med bue og pil. Hvor ærgerligt, den rammer lige præcis ved siden af. Red
Blue Knights. I den næste disciplin er der igen mulighed for 2 point, når ridderne de skal ramme målene, især ude på banen med deres spyd. For Blue Knights. Så nu står der simpelthen 6-5 til Blue Knights. Men nu, mine damer og herrer, nu bliver det rigtig spændende. Vi skal til turneringens højdepunkt, nemlig lansedysten, hvor ridderne de får point for, hvor godt de rammer modstanderens skjold med deres lanser. Hofnar, lansattack. Ridderne forlanger simpelthen en omgang. Hvad siger I, publikum? Skal vi have en disciplin mere? Ja! Så det er det, vi gør, men så skal vi ud i en vaskeægte sværdyst. Det ser man ellers overhovedet ikke i turneringer ligesom den her. Kom ud på slagmarken. Så det er noget helt særligt, I vidner til her i dag. Hej! Tættere på, at de gamle øjne ser jo ikke så godt på det her. Trofæet!
kigger på dem, ja. Ej, hold da op. Hvor var det altså ja, se sådan samler man en rigtig turné, ja. Ej. Og til de kongelige herreskaber, tusinde tak for jeres hjælp. I er i sandhed royal. Herrer, drenge og piger, mine damer og herrer, tusinde tak for, at I var med på dette uventede eventyr. I har i sandhed